Det her er Snestorm, en julekalender på 24 afsnit af Martha Skov. Det her er 7. december. Maja hev efter vejret. Hun ventede og drejede sig i søvne. Så lå hun stille. Langsomt åbnede hun sine øjne. Det var iskoldt, hun kunne næsten ikke få vejret. Hun fik sat sig op, langsomt, med sine frosne fingre, der næsten ikke reagerede. Tæppet var knudet i hendes hænder, så hun var nødt til at bruge den anden hånd til at få tæppet fri. Fingrene var blå og rystede ukontrollabelt. Majas hvide hår havde holdt hendes hoved varmt, men resten af hende var som et istap. Tænderne klaprede hendes mund. Et hurtigt blik på grotteåbningen forklarede hendes åndenød og kulde. Den var helt fyldt op med sne. Maja vaklede hen mod den og faldt på knæ foran den. Hun lagde hånden på snevæggen og prøvede at presse et hul. Først var hun så afkræftet, at der kun kom en lille fordybning fra der, hvor hendes hånd havde været. Så fik hun presset lidt mere ind og fik endelig uden for at se, men kun i få sekunder, før sne dækkede det til igen. Maja prøvede ikke engang at lave et nyt hul. Hun var alt for afkræftet af kulde i forvejen. Langsomt vaklede hun hen til sin grænseng igen og lænede ryggen op ad grotten. Hun prøvede at varme sig selv med tæppet, men det var for tyndt. Hun havde svært ved at trække vejret, og tankerne var langsomme og ufokuserede. Lænet op ad væggen, stirrede hun ud i luften og prøvede at få en smule varme i sine bare arme. Pludselig slog det hende. Hullet i loftet, hun havde opdaget før, det burde være åbent. Måske kunne hun få vejret på den måde. Med besvær rejste Maja sig op og vaklede ind i kroppen med tæppet om sine skuldre. Hver indånding var en kraftanstrengelse, og benene kunne næsten ikke holde hende oppe. Om sider fik hun kæmpet sig hen til hullet, kun for at se, at det var fyldt med sne. Hendes sidste håb var knust. Benene knækkede sammen under hende. Hun trak tæppet tættere om sig og kæmpede for, at tårerne ikke kom ud. Det lykkedes ikke særlig godt. Snart blev hendes kinder våde og synet sløret. Hun hulkede. Hun vidste ikke, hvem hun var, hvad hun skulle gøre, eller hvad Alion var for hende, eller det underlige pindsvin. Ville hun nu bare dø af iltmangel og kulde? Håbløsheden tvang tårerne frem, og Maja græd sit hjerte ud. I en sidste håbløs handling slog hun ud efter hullet i loftet med det resultat, at al sneen faldt ned ovenpå hende. Sneen dækkede hende og væltede hende omkuld. Ved ned og næppe kom hun ud fra den enorme bunke sne, men hun havde mistet tæppet derinde under. Maja vaklede tilbage til sin grænseng og lagde sig ned. Næppet havde hun ligget der i få minutter, før hun satte sig op i trods. Hun nægtede at give op. Langsomt stillede hun sig op og begyndte at gå i cirkler. Hun løb rundt omkring og hoppede op og ned. Det blev sværere og sværere for hende at bevæge sig. Det havde i hvert fald ikke hjulpet at blive overdækket med sne. Samtidig blev hun mere og mere sløv og lovede til sidst sig selv, at hun kunne lukke øjnene bare et øjeblik. Hun lagde sig på grænet og trak knæene op til brystet. Langsomt lukkede hun øjnene. Hun lå der i flere minutter og åbnede ikke øjnene. Hullet i loftet ledte mere sne ind, og det fløj hen ovenpå hende, men hun rørte sig ikke. Ulven og hylede udenfor, og det gibbede i Maja, men hun åbnede stadig ikke øjnene. Det var så 7. december, hvis du gerne vil læse, 7. december. Hvis du gerne vil læse flere historier, så gå ind på martha.skov.dk.